Hvor kan man købe sådan en klam henne? Man kan købe dem i helsekostforretninger og sådan noget. Ja. Så herovre der er et håndtag, nu skal jeg lige hvor man kan stille, hvor fint det skal være. Ja. Og det her det er mel, og det her, altså så et eller andet sted er det knækket ro, ikke? Ja. Og finere og finere.